Det der skete, det var, at vi var blevet hyret af Netto til at filme et reklamespot for dem, hvor at der skulle være en klædt ud som deres maskot, som lavede et faldskærmsspring, og så hunden her, Scotty, den skulle så komme ned og bare være mega cool. Og det ville de gerne have noget video af. Så jeg blev klædt ud i det her maskotkostyme, og så blev jeg spændt på maven i 4 km, og så hoppe ud der. Og det i sig selv var egentlig fint nok, udover at altså, når man ser maskotkostyme, kan man også se, at den har et kæmpe hoved. Så der er ikke så meget plads til at komme rundt ind i den her lille flyver, som vi skulle hoppe ud af. Selvom jeg skulle være mega cool, så valgte jeg sådan at holde for øjnene af hunden, som om den var bange. Men det var simpelthen for, at hovedet det ikke skulle blæse af i frit fald. Man kan jo ikke se så meget ud af sådan en. Der var et lille hul i snuden, hvor man sådan lige kunne, med et net for, hvor man lige kunne se lidt ud af. Så jeg havde nærmest intet udsyn. Og samtidig med det, så var der monteret sådan en computerblæser indeni, man kunne sætte batteri til, og så kunne den puste noget kold luft ned i dragten, hvilket er fint, når man går rundt ned på jorden. Men i frit fald med 200 km i timen, hvor luften den kommer ind af snuden, så er det eneste sted at komme ud, det er op igennem den her blæser. Så den blev simpelthen pisket rundt, og den hylede helt vildt. Så det var sådan, det var nærmest en lille torturkammer, hvor det bare var støj og intet udsyn, og så samtidig med, at Peter han snurrede rundt for, at det skulle se lidt cool ud på kameraet. Så jeg fik det faktisk virkelig dårligt. Faldskærmen åbnede, og vi fløj der, så Peter han spørger mig, nah, hvordan har du det? Jeg var virkelig presset. Jeg havde det ikke særlig godt på det her tidspunkt. Men vi skulle også have noget video af, hvor at Scotty her styrer faldskærmen. Så selvom jeg havde det dårligt, så måtte jeg jo pænt tage styrehåndtagen, og så bare dreje bund til først den ene og til den anden side. Og så lige gøre hele situationen lidt værre for mig selv. Men vi kommer ned og kommer ind til landing. Og Peter, han kan ikke se, hvor vi flyver henne på grund af det her kæmpe hoved. Så han tager den lidt på gefühl, sådan lige hvordan vi lander. Men det går meget godt. Og da jeg kommer ned der, så tænker jeg, gud, nu er vi færdige. Så kommer kameramændene jo løbende hen til mig. Dans, dans! Og ja. Og da det er overstået, så Peter kommer hen til mig fra siden, og så beder om en high five. Og jeg er helt færdig og rundt forvirret, så jeg kan ikke helt finde ud af, hvor den her high five den kommer fra. Så jeg stiller mig bare op ud i blank luft og stikker poten op, og der er ingen mennesker der. Og så får jeg drejet til den forkerte side, og det fejler bare fuldstændig. Det var et rigtig, rigtig sjovt spring, og et jeg tit tænker tilbage på, men det var også et virkelig, virkelig ubehageligt spring, men bestemt mindeværdigt.